Det er en aktiv kronprinsesse, der netop er blevet mor for anden gang og er gået på barsel. Men for meget sorg kan også være usundt for os. Det er en kvinde, der siden sit bryllup med kronprins Frederik har taget al sin energi med sig i livsopgaven som kongelig. Det må være til mig. En kronprinsesse, der af medierne blev døbt modeprinsessen, men som siden har vist, at hun er meget mere end det. Det er en torsdag morgen i Hellerup ved børnehaven Humlebien. Kronprinsesse Mary skal deltage i lanceringen af Red Barnets antimobbeprogram. I hendes hofdames taske ligger en tale, som kronprinsessen har brugt særlig meget energi på. Vi var alle sammen klar over, at det her var en speciel tale. Dels på grund af længden, men også fordi det var en kulmination på et helt års arbejde, koncentreret arbejde fra kronprinsessens side. Historien om antimobbeprojektet begynder faktisk i Australien i 2005. Under kronprinsparets første officielle tur til landet hørte de om et nyt sæt regler, som australierne bruger for at undgå mobning blandt børn. Programmet, der er opfundet af organisationen The Alana and Madeline Foundation, begejstrede især kronprinsessen. Det var derfor helt naturligt for mig at tænke på, om ikke de mange gode idéer og nyttige værktøjer mod mobning, som Alana and Madeline Foundation havde udviklet, også kunne bruges herhjemme. Jeg talte med Red Barnet, som straks var parat til at tage ideen op og udvikle erfaringen fra Australien for at medvirke til at forebygge mobning i Danmark. Man kan sige, at hun allerede på meget tidligt gjorde klart, at hun var altså ikke bare en kranskagefigur. Hun ønskede aktivt at deltage i diskussionerne, projektudarbejdelsen og foreslog selv, at der blev nedsat en styregruppe, og det blev der selvfølgelig så. Kronprinsessen, der selv var med i styregruppen, besøgte i efteråret 2006 en af de skoler i Melbourne, der benytter antimobbeprogrammet. Her så hun, hvordan det virker i praksis, når tolerance er sat på skoleskemaet, og når store børn lærer at tage sig af de små. Det var en fornøjelse at være vidne til det kammeratskab mellem store og små børn, som udspiller sig, når de arbejder sammen på en fælles opgave. Og lige så imponerende var det svar på mine mange spørgsmål. Det svar var ikke udenadslære. Det kunne jeg tydeligt høre. Da jeg for eksempel spurgte, hvad betyder tolerance? Børnene kommer med deres egen fortolkninger. Jeg spurgte en pige på 5, hvad betyder empati? Et rimelig svært spørgsmål, tænkte jeg, for en, som er så lille. Hendes far var, hvis jeg ser nogen falde i skolegård, så vil jeg gå hen til dem og spørge dem, om de er okay og om jeg kan hjælpe. Jeg spurgte en anden, hvad accept betyder, og svaret var, at det er vigtigt at forstå, at vi alle er forskellige. Og det er dette, at dette gør livet mere interessant. Jeg var begejstret for programmet allerede inden mit besøg. Og nu havde jeg oplevet, hvad det betyder, når programmet er integreret i skolens kultur. Jeg var helt solgt. I dag er antimobbemetoderne indført som forsøg i 3 danske kommuner. De helt små børn lærer, hvordan de behandler hinanden med omsorg. Håbet er, at de tager vanerne med sig i skolegården. Jeg er sikker på, at Fri for Mobberi-projektet vil være med til at give vores børn de bedste muligheder for at udvikle og udfolde sig. Tusind tak. Her der taler om en person, som meget videnskabelig, som meget engageret, går ind i en sag og siger, det her synes jeg er en god idé, det vil jeg gerne gøre noget ved. Anthony Akunis rådgiver virksomheder om markedsføring og har skrevet bøger om iscenesættelse af både personer og produkter. Vi har bedt ham rette blikket mod kronprinsessens arbejde. Der ligger en meget, meget stor forskel på, at man
typisk i royale sammenhæng sponserer noget. Man giver det et klap på skulderen, og så får man som den, der bliver sponseret noget igen, fordi at kongehuset har anerkendt ens arbejde. Det Maja har gjort, i stedet for at være en passiv modtager af tilbud, hvor hun vælger ud og siger, hvad har jeg lyst til at sætte mit navn på, og så øvrigt læne sig tilbage, så går hun ind og tager et bevidst valg om at være en aktiv del af det. Så det synes jeg ikke, jeg har set før. Men selvtilliden og den sikre hånd i valg af opgaver har ikke været der altid. Solen højt på himlen. Selvom hoffet i 2005, knap et år efter brylluppet, lod vide, at kronprinsessen ville påtage sig protektorater inden for sundhed, sygdom og børn, så var hun mere synlig på helt andre opgaver. Hun klippede snore, indviede motorveje, at erklære hermed motorvejen for åben. Navngav skibe. Grøn mask. Og held og lykke følge dig og din besæt. Som en person med en stor interesse for heste. Og viste sin interesse for heste og for mode. Det indtryk, der sådan bundfældede sig i hendes første tid som kronprinsesse, var, at hun en gang imellem optrådte ved nogle officielle arrangementer, og sådan nærmest, fordi det skal man nogle gange i den rolle. Og derudover handlede det, var indtrykket, stort set om at gøre de ting, som Mary selv synes var interessant. Og det var heste, og det var mode. Kronprinsessen påtog sig rollen som protektor for Københavns internationale modemesse. Med sin person satte hun i den grad spot på messen, der afholdes to gange årligt i Bella Centeret og på dansk mode i det hele taget. Mary kommer ind og yderligere forhåbentlig skubber til hele det her, bidrager, skaber opmærksomhed, skaber drømme, skaber glamour til hele vores branche. I embedsmedfør dukkede kronprinsessen op til stribevis af modearrangementer og altid med pressen på slæb. Men også når hun havde fri, stod den på modeshows med veninder. Det blev lige pludselig meget, meget hype at gå til modeshows, og der var vældig stor mediedækning. Det er klart, at det skaber omtale, det er en historie, det er glamour, det er alle de ting, som folk elsker, det er drømme, og det er klart, at det skaber endnu mere opmærksomhed for alle de andre at komme med. Altså alle andre, der deltager, og hvis Mary er med, så skaber det bare en ekstra dimension. Det var på det her tidspunkt, at mærkatet Modeprinsessen dukkede op i pressen. Jeg tror, at den label, hun fik, gjorde hende bevidst om at sige, jamen, jeg vil også godt stå for noget andet. Jeg vil også godt være noget andet i medierne og i omverdens og i befolkningens øjne. Jeg vil ikke kun være hende, der kigger på store, flotte kjoler.